Hej københavnersnuder og glædelig december måned. Det er i dag den 1. december, en fredag. Og alle venter spændt på at se, hvad københavnersnuden finder på i år. Jeg har fået æren af ligesom at lægge op til, at der skal ske noget. Jeg har klædt mig fint på, så ud over hundehår, så har jeg også sørget for at have fint slips på. Men det bliver ikke hver gang, I ser mig i sådan en fin mundering. Jeg har taget udfordringen op med julekalenderen, og det har gjort ved, at jeg hver søndag vil lave en lidt længere video, end hvad vi plejer at gøre. For at vi kan måske nå en lille smule lidt længere ned i, hvad det er, der kan være sjovt at gøre med vores hund. Så jeg allerede her på søndag, den første søndag i advent, der har jeg den første video ved at være klar til jer. Det I skal sørge for, når det er, at vi tuner ind på søndag, det er, at I skal have lidt med, når I kigger fjernsyn. I skal have et tæppe med. Og det skal bare ikke være hvilket som helst tæppe. Det skal være et tæppe, som I kan undvære. For vi skal kigge på legetøj. Hvordan vi leger med vores hund. Hvordan vi selv laver vores legetøj. Og hvordan vi kan gå hen og gøre det til noget helt fantastisk, når vi er sammen med dem. Så hold øje med os på søndag. Og glædelig december måned.